Og så stak jeg af. Der er ikke nogen penge, og det koster penge at rejse i tog. Men der er ikke nogen, der har sagt, at det koster penge at rejse på tog. At det hjælper. Jeg synes ikke, jeg kommer nogen vejen, men jeg ved jo godt, at du gerne, du selvfølgelig vil mig det bedste. Hallo? En lille pille, så vi kan prøve at få lidt ro og få det her tilbage på sporet. Så værsgo, åbne munden. Ja, også dig. Mere. Tak for det. Er du klar? Så kommer den. Værsgo. Og så kommer det til at være fuldstændig, at der var noget, der ikke fungerede, og det var